Hvad? Basen? Ja, undskyld, min skyld. Det gør ikke noget. De kører hele tiden. Vi tager bare det næste. Ingen grund til panik. Vi snupper den her. Ja. Bortset fra at toget kører, det gør den her lounge altså ikke. Lounge? Hvad? Nå, klar. Nej. Nej, den får de jo aldrig gennem tunnelen jo. Vi har masser af afgange hver dag. Så køb nu på dsb.dk. Jo. Og prøv også vores lounges. DSB første. Kom med. Ej, så skulle de ligge og bygge alle de tunneler om jo. Nå. Ej.